mod I taber 2-0 til Holbæk I dag. Hvordan så du kampen? Jeg synes egentlig, at vi starter meget fint og meget godt med I kampen. Det bølger selvfølgelig lidt frem og tilbage, men så er det også lidt ærgerligt, at de kommer foran 1-0. Det er bare ikke godt nok af os. Så jeg tror, det er et minut eller to minutter efter, så har vi en stor chance, hvor vi egentlig tæt kan få udlignet, inden vi går til pause, men der var heldet ikke med os. Hvad var det, I manglede I dag, synes du? Jeg synes, vi skulle ligge lidt mere til derover det hele. Der er visse tidspunkter, hvor vi kommer til at halte lidt efter, når det foregår sådan lidt på deres præmisser. Altså også i visse perioder, så sætter vi os også på spillet. Men desværre, så var vi ikke skarpe nok. Så vi var ikke skarpe nok i begge felter. Det var måske det, der giver udslaget I dag. Hvordan skal I komme videre herfra? Det er jo vigtigt, at vi lige får snakket kampen igennem og får set, hvad vi kan gøre bedre. Ellers er det bare vigtigt, at arbejde lidt hårdere, og så det er jo i modgang, man skal vise, hvad man lavede af, og det har vi så fået nu, så må vi vise, hvad vi lavede af, og det er jo bare hårdt arbejde til træning, og så forhåbentlig en sejr på søndag, og så få vendt det. Tak.